Hej, velkommen til Supervins Pakkeri. Jeg står lige her i den første gang. Det er her, hvor vi har vin i hele paller. Grunden til, at de står i hele paller, det er, fordi det er dem, der bliver solgt rigtig meget af. Det her, det er Lully. Den har stået på første række, og det har den gjort rigtig længe. Det er, fordi det her, det er en helt klar kundefavorit. Det er den, hvor I køber den, og så siger, det der, det er vores vin, den skal vi have noget mere af. Anmelderen, de kan også godt lide den. Den får rigtig gode anmeldelser år efter år. Det er en dejlig, fyldig italiener, der passer til en masse mad. Den er perfekt til din... Ja, selvfølgelig er den god til pizza. Alt det danske mad er den god til. Den har en masse lækker bærsød med en god fylde. Det her, det er italiensk rødvin, som vi bare elsker. Lully, den står på første række. Det er helt klart den vin, vi kan se. Når først folk har købt den, så køber de den igen og igen. Det har været en stor sellert, og det har den været år efter år på Supervin. Prøv en Lully.